Hey YouTube, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video, hvor jeg i dag har taget en tur ud i det virkelige liv sammen med Palle. Fordi vi har taget en tur ned på sletten for at besøge FDF'erne, som har deres årlige landslejr nu. Eller årlige er det ikke, det er hver femte år. Så det er hver femte år, de har den her lejr. Og vi har lige fået udleveret et lille fint kort. Det er sådan lidt tegneserieagtigt noget. Så er der så alle de forlystelser, vi skal ud og prøve her i løbet af dagen. Men lige nu, der er vi... hvor er vi, Palle? Vi er lige her. Og vi skal bevæge os... hele vejen derovre. Derovre. For vi har et møde over i pressetentet lige om lidt, hvor vi lige skal planlægge, hvad det er, vi skal i løbet af dagen. Og lige få en lille sludder for en sladder og måske en lille kop kaffe. Vi bevæger os dernede, og så ser vi, hvad der kommer til at ske i løbet af dagen. Men egentlig ikke nogen planer andet. Vi skal bare have det mega sjovt. Så er vi lige kommet ind i pressecenteret her, og der er jo sådan ud over det hele. Jeg er lidt forvirret herinde. Vil du prøve lige at forklare mig kort, hvad de forskellige er, og hvad positionerne er rundt omkring? Ja, det gør jeg. Herover der har vi, ledelsen, førerhuset, og det er så ekstern presse, der sidder der. Det er sådan som mig, står med kontakt udenfor. Så har vi Zoom i derovre, de sidder her. Stjernerapportere, som er rapporterne ude i felten, kan man sige. Herinde, det er, hvor... videofolket holder til, så der bliver også redigeret og hygge. Så det er simpelthen sådan, alt Zoom'en den står bag FDF's landslejr her? Det er ud af spørg. Spændende. Zoom'i, presse, you name it. Men så tænker jeg egentlig bare, at vi skal ud og se, om vi kan opleve noget på lejren. Prøv lige at se her, Palle. Jeg tror, jeg har fundet skildpadden. Ja. Prøv lige at tjekke ud. Et kæmpe monstrum af et byggeri, de har haft gang i her. Det er helt vanvittigt. Altså, skal vi ikke lige banke på? Og det synes jeg. Og se, om vi kan snige os indenfor her. Men ikke det er ham, der står derovre med hatten på, der er bygherre på. Det tror jeg. Lad os komme over og... Lige står og se, hvad han har at sige til det her. Der er 6 meter helt op til toppen her. Det er jo meget det er vanvittigt. Er du byggeansvarlig? Ja, det må jeg nok antage, at jeg er byggeansvarlig, ja. Er det bare frihåndsbyg, det her? Eller... Frihånd? Ja, det er lavet i hænderne det hele. Det er det. Det er lavet i hænderne? Ja, det er det. Har I tænkt lidt over, hvordan I skulle lave det på forhånd? For ja, det er faktisk noget tænkt vildt. Lidt over det i forvejen. Ja, det havde vi, fordi vi skal være sikre på, at det bliver stående. Når du siger, at det bliver stående, hvor længe skal det så stå? Ja, jeg håber jo, vi kan få lov til at lade det stå her efter lejren, men ja, de vil ikke give sig endnu, så det lader til, at vi skal pille det ned, når lejren slutter. Ja. Ja. Så så de endelig sådan en her, de har bygget sådan en lille kasse her, hvor der er væg ind til naboen. Det er sgu da smart. Og så to i hver. Er der 2 personer i sådan en? Ja, en tomands. Så der står 2 herinde den her? Ja, det gør der. Det er smart, som man lige hedder over. Jo, det kan faktisk ret godt lide. Ja. Og det er herovre ved den der, er det der, I så sidder og spiser eller noget? Ja, det er spisebordet, de 2 her. Det viser sig, der var en del, jeg ved ikke om det er et gammelt fundament eller noget herovre. I hvert fald så er der nogen, der er gået i stå med at helt blive færdig med herovre. Nå, man har lige stødt på en god gang sten der. Ja. Hvor lang tid har du været i gang med at bygge her for hele vejen op? Altså bare det her. Ja, altså hele, hvad skal man sige, hele konstruktionen, der er her ud over det hele. Det her, det startede vi vel med i onsdags, da vi kom onsdag formiddag. Hvad dag er det i dag? Lørdag. Regner I med at blive færdig med det hele her i dag, så? Ja, vi mangler vel bare tag, synes jeg. God arbejdsfornøjelse. Og så her på landslejren, der har de åbenbart det, der hedder affaldssortering, så det er delt op i alle mulige forskellige kategorier her. Og det er slet ikke min hjemmebane, det her, så Pallemos! Ja. Det er din hjemmebane, det her, kan jeg se, siger formanden ude på trævalger. Det er nemlig korrekt. Hvad tænker du? Jamen, jeg synes, jeg bliver helt glad af at se det her. Jeg har forstået på det, der er 13 forskellige sorteringsbælger. Det er jo lige, det er jo lige fra pap til glas og kartoner og alt muligt mærke. Altså, det er jo det hele, der bliver sorteret her. Så det kommer de rigtige steder hen, altså affaldssortering, der vinder. Jeg bliver så glad. Mit lille scenes, ja, det bliver simpelthen så glad for godt humør. Det er da fedt det her. Altså, og det er det. Vi passer på vores klodepalle. Og det, det kan jeg godt lide. Det skal vi. Og det er jo ikke fordi, det kræver ret meget af os at sige, her skal det op i den pose, og her skal det, og så videre, og så videre. Altså det kræver jo ikke noget som helst af os. Det kræver lige, at man sætter sådan en lille smule ind i, hvad det er, man har med at gøre. Og det betyder bare sindssygt meget for jorden. Vi er jo lige stødt på Ditte her nede på landsvejen. Hun søger simpelthen et lejrkæreste. Så, hvad siger du, Ditte? Lejr kæreste, tror du, du får det? Ja, det vil jeg godt. Ja, det vil jeg godt. Hvad er din kriterier? Hvordan skal han være? Men hvordan skal han se ud? Plus 17. Ja. Hvor gammel må han blive? 17? 18? 19? Ja. Op til 19? Ja, der omkring. Jamen altså, hun siger lejr kæreste, og hvis du er på lejren, så find skiltet med Ditte her. Så har vi lige fået tilbudt en dejlig kop kaffe her. Vi lige sidde i sådan en lille sexstol.
Så skål, Palle. Det er livet, det her. Det kan jeg godt lide. Jens, jeg synes bare, du skal vi ikke bare bevæge os op af, Palle, og se hvad det er. Det er sådan et, varmeværk. Sådan noget varmt vand, de har bygget op i et helt tårn her. Der har de varmvandsbeholderen, eller beholderen, hvor det er, de fylder vand i. Og så varmer de det op her nede ved fyret, hvor vi kan se skorstenen op her. Men jeg tror, jeg vil søge helt til top, så skal jeg op og se udsigten, om den er god heroppe fra. Det er lidt, det er en lille smule dinger, men det gør ikke så meget, fordi der er da en udsigt ud over hele lejen heroppe fra. Der var et. Men så står man egentlig bare ovenpå sådan nogle, ligesom man kender fra bygningsværk, sådan nogle her. Jeg ved ikke, hvad de hedder, sådan nogle kvælder. Så er jeg simpelthen lige crashet ind i en ny lejr her, og de har spisning her ud over det hele, som I kan se. De sidder og spiser indenfor med overdækning på. Og det tænker jeg egentlig, det er lækkert nok nu, hvis det er, det skulle regne. Og lige nu, der søger vi altså tårn, hvor vi kan komme op i højden, og det har de altså også her. Så jeg tænker, vi bevæger os opad, og så ser vi, om deres tårn har en bedre udsigt, end den vi var over i lige for lidt siden. Wow, vi er højt op, mand. Og så kan man se tårnet, vi var over i lige for lidt siden. Det var den derovre. Det er tårn derovre, ja. Men den her, den er altså større. Den er vildere, Palle. Det er den. Hold. Og her har man også muligheden for at kigge ned over det hele. Her har vi så selve den der enhed, vi var i lige for lidt siden, hele vejen ned her. Hvor det er, de spiser ned i det hele. Men nu der tænker jeg lige, jeg skal lige stå lidt og nyde udsigten her for. Det er satme flot. Ja, det er helt vildt. Det er wow, den udsigt. Det synes igen, jeg. Man kan se børn, der bare har det sjovt og hygger sig. Så har jeg simpelthen lige fået muligheden for at prøve en svævebane, de har, der flyver her fra træet. Og hele vejen ned og den anden et eller andet sted. Så det bliver fedt. Lige at prøve at se, om den kan et eller andet. Wow, det var griner. Så har jeg lige taget ned i spjaldgruppe, hvor drengene her, de ville lige give mig en rundvisning ind i deres telt. Roder I meget? Ja. En smule? Fint, vi kan over her. Ja, det kunne være værre, drenge. Det kunne være værre, hva'? Så er vi ved at nå til vejs ende, Palle. Det er vi. Vi har været rundt og prøve, jeg vil mene, alt hvad FDF landslejr, den kan byde på. Vi har været rundt og oppe over det hele. Jamen, altså, der er ikke mere. Men den eneste ting, der er sådan lidt specielt lige nu. Nu har jeg duftet til savsmulden. Nu vil vi have mere. Rigtig meget, og jeg vil bare gerne have mere. Rigtig meget mere, Palle. Ha' alt for meget mere. Og der er 14 dage nu til vores lejr, den starter. Og jeg glæder mig i hjernedødt meget. Og det bliver pissefedt. Jeg glæder mig sindssygt. Og det kan du sådan set også gøre, for vi kommer til at vlogge hver evig eneste dag nede på lejren, og det kommer op herinde på YouTube, så du kommer til at følge mig og Palle, Niklas og Emma, som jeg er på tur sammen med, helt tæt, sådan fra dag til dag, hvad vi kommer ud og opleve dernede. Så hvis du godt kan lide friluftslivet, og godt kan lide os, så ved du i hvert fald, hvad du skal. Subscribe til kanalen, og ellers så må du bare have det, som du ser ud, nemlig pissegodt.